Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra FinFlop. Her har vi fat i en super lækker sandal, lavet i blanding af skind og i elastik eller tekstil her. Den er egentlig bare lige til at hoppe i, og så har den lige en rem her med elastik bagpå, så den altså sidder godt fast. Den her er lavet på den brede læst og rummer rigtig godt i bredden og også i vristen, så man skal altså have en bred fod for at kunne fylde den her ud. Det er lavet på den gode Micro Wobble Ball sol med den røde cirkel her nede under bunden. Og den har jo den her lækre sol, der er stødabsorberen hele vejen hen og er meget let og fleksibel at have på. Den har det rigtige hold nede under foden, så man ikke bliver så træt i sin ben, men den går også ind og giver ekstra træning for mave, balje og lår, og det kan vi jo godt lide. Så går du eller står meget, så er den her altså super at have på. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.